bliver skuffet. Altså, jeg har fået æren af at skulle indlede, og jeg skal jo fortælle om ugens hovedperson. Og ugens hovedperson, det er jo værket, det tredje testamente. Men det tredje testamente har jo også en forfatter, og han hedder jo Martinus Thomsen. Og det er ham, I ser her i 1955, hvor han var 65 år. En nydelig herre med briller, jakkesæt og slips, ligesom det hører sig til. Så nu vil jeg begynde at fortælle lidt om ham. Og nu skal jeg lige se, om det her det virker, om jeg kan holde til at virke. Ja, det kan jeg. Jeg er så velkommen, og det selvfølgelig er hele formålet med det her foredrag. Det er jo, at I får lyst til at studere ham. At I synes, det er så spændende, så det har I lyst til at gå videre med. Det er sådan en appetitvækker. Så starter jeg med at sige, at vi lever jo, det kan vi jo også se i denne her tid, vi lever jo i et vidunderligt land, et eventyrland, og vi har haft store personligheder. Vi har haft H.C. Andersen, der fortalte eventyr, der er kendt over hele verden, og Martinus gør faktisk selve livet til et eventyr, og jeg er helt sikker på, at han vil blive kendt over hele verden. Men alting tager sin tid. Og sådan er det bare. Jeg vil fortælle lidt om mig selv. Jeg hedder Vagn Nora, som I fik at vide. Jeg er født i 35. Jeg er uddannet som statsautoriseret revisor. Og siden min konfirmation i 1949, så har jeg gået og tænkt over livets store spørgsmål. Og jeg har fået mange gode svar. Der har været mange interessante ting med meditation og yoga og rebirthing og mange andre ting. Men det var først i år 2000, at jeg igennem mit kendskab til Martinus fik virkelig svar på alle de spørgsmål, jeg havde stillet. Og det var fordi, at her fik jeg helheden for første gang. Hvis man nu spørger sig selv om, hvad drejer det hele sig om, så kan man jo sige, er om livet er en tilfældighed, tror vi det? Eller er det en mening med livet? Ja, så kan I prøve at sidde og tænke på, hvad tror I selv, det drejer sig om her i tilværelsen? Jeg skal lige se, om jeg kan slå lyden fra. Nå. Jeg kører videre. Jeg har nogle krav til svar. Som min uddannelse som autoriseret revisor har medført, og det er, at der skal være en vis logik i det svar, jeg skal have. Der skal være en sandhedsværdi om det livsmysterie, jeg stiller spørgsmål om. Det skal hænge sammen, det skal altså være forståeligt, det må være den første betragtning, og det skal være helt igennem forståeligt, således at det ikke strider imod egne selvoplevelser. Det kan jo ikke være noget, at man læser noget, og så siger man, nej, det kan ikke være rigtigt, sådan noget har jeg aldrig oplevet, eller det har jeg ikke opdaget. Så er der noget galt. Jeg vil trykke på, hvor man slår ned fra. Nå, så kan jeg gå på. Ja, vi tager det, som det er. Den klikker der, men det holder op på næste billede. Så må det heller ikke stride imod videnskaben, fordi det er jo klart, at videnskaben, den er jo vores grundlag, og den har jo en meget vigtig funktion i dag. Selvom videnskaben er til at sige, at den tager fejl, og så retter den igen, men vi kan jo ikke komme udenom, at den har en meget vigtig funktion. Og så må det heller ikke, efter min mening, stride imod Bibelen. Og det er jo svært at få videnskaben og Bibelen til at stemme sammen. Men når jeg tager Bibelen med ind, så er det fordi, at Bibelen er jo vores kristne grundlag. Det har jo været med os i mange tusinde år. Og som jeg plejer at sige, hvis Bibelen var en falsk bog, så var den nok ikke. Jeg kan huske dengang, at jeg blev konfirmeret, der sagde jeg til mig selv, det er da noget værre sludder, der står i Bibelen. Jeg har da ikke set en mand, der kunne få 5.000 mand til at spise af en fisk og sådan noget, eller lave
vand til fin. Det er jo noget sludder, der står. Men så kommer jeg også til at tænke på, jamen hvis det var noget sludder, så var bogen formentlig udgået. Og så var der ingen, der gad læse det. Så derfor følte jeg, at der lå noget vigtigt i Bibelen. Der måtte være et eller andet, der betød noget. Og det var først hos Martinus, at jeg fandt sammenhængen mellem videnskaben og Bibelen. Så disse sandhedsværdier har jeg kun fundet hos en eneste person, og det er danskeren Martinus. Og som nævnt har jeg været langt omkring. Jeg har læst meget, og mange har haft gode bud på dele af sandheden, vil jeg sige. Men helheden, den har manglet en, for mig, mit vedkommende. Så derfor skal vi nu se på, hvem er denne Martinus, og hvad var hans baggrund? Hvilken opvækst havde han, og hvad foregik der? Martinus forlod jo tilværelsen i 1981, den fysiske tilværelse, og jeg har aldrig selv haft lejlighed til at møde ham, selvom jeg har haft mange chancer, fordi jeg kunne sagtens være kommet til hans bolig på Mariendalsvej, men jeg skulle altså en anden vej over astrologi og meditation og 117 andre ting, så jeg nåede aldrig at møde Martinus. Men jeg har interesseret mig meget for ham. Nu har jeg læst om ham siden år 2000, og det er 16 år. Og så har jeg også følt, at jeg skulle finde mere ud af, hvem var personen? Hvad var det for en størrelse, der havde skrevet alt det her? Og der har jeg så brugt som første bog, var det Martinus' erindringer, der var udgivet af Sam Sehnersen i 87, på baggrund af 5 timers båndoptagelser i 1963. Martinus var jo imod, at der skulle gøres noget ud af ham. Men efterhånden, som han blev ældre, så fandt Sam Sehnersen, som var en af hans gode venner, på, at man måtte altså have noget at vide om ham. Så man kunne. Og så lovede han at komme og fortælle om det over hos Sam Sehnersen, og så blev det båndet. Og så måtte det først udgives efter hans død. Og det holdt Sam Sehnersen. Senere er der kommet et stort værk, der hedder Martinus og hans livsværk, Det tredje testamente, og det blev udgivet af Kurt Christiansen i 2005 og kaldes populært Den store biografi. Så lige er der så i 2008 udgivet 8 DVD'er med teksten Martinus, som vi kendte ham. Det er nulevende og afdøde personer, der fortæller om samværet med Martinus. Filmen er optaget af Torsten Dreyer med Hans Gore som interviewer. Og det er faktisk et fantastisk arbejde, de har kommet i gang med på det tidspunkt. Fordi folk begynder jo, der har kendt Martinus personen, de kommer jo op i alderen, og så sker der jo det, som der sker for alle os andre. De bliver transformeret til en anden tilværelse, og så har vi ikke deres vidneudsagn mere. Så derfor er disse DVD'er også meget interessante. Vi starter med Martinus fødsel. Det var i Sindal oppe i Nordjylland i 1890. Han var uægte barn og blev opdraget af plejeforældre. Han fik en beskeden skolegang i sommerperioden, kun 6 timer om ugen og lidt mere i vinterperioden. Forestil jer i 1890 at have været et uægte barn, opdraget af plejeforældre. Det har ikke altid været lige sjovt. Så. Men Martinus, han kom jo igennem det der, og i 1900, der ligger den en karakterbog, man har fundet omkring ham. Han bliver kaldt Tite, og han er 10 år, og han får følgende karakterer i skolen. Læser retskrivning MG og regning MG, og der er 33 elever i klassen. Så det er jo MG, det svarer jo som middelgård, siger man, hed det dengang. Så det er jo sådan en mellemting. Det betyder meget godt. Det betyder det meget godt. Ja, ja. Okay. Det er bedre end middelgodt. Okay. Det betyder brug af middelgodt. Ja, udgivet. Ja. Det er rigtigt. Men det kan jeg huske, der var en lærer, der sagde til en af mine kammerater, der fik UG. Ja, det, nu har du jo fået UG, og det er jo lidt trist. For nu kan du kun blive stående eller gå tilbage. Begge lige borte. Så MG, det betyder jo så, at man har
mulighed for at gå op. Ja. Det er et plus. Ja, for der er plusser og minuser på. Undtagen på okay. Martinus, han allerede som barnsker, har han nogle åndelige oplevelser. Der ligger en ubeboet åben jernbanebro i nærheden af hans barndomshjem. Og en dag, hvor han går hjem, der ser han en kvindeskikkelse komme ud af granitvæggen, svæve hen over vandet og forsvinde ind i den modsatte granitvæg. Og det synes han er lidt underligt at gå hjem og fortælle os sin plejemor det. Men hun tager det helt naturligt og siger, nå ja, der er flere, der har taget livet af sig der. Punktum, så var den færdig. Ugerby Å, det er øvrigt, jeg ved ikke om nogen af jer har været deroppe, det er egentlig et flot sted. Den snor sig øst om Hjørring og gennem Sønderskov og Sindal. Og den er i dag et meget populært turistmål, især for kanofolk, som kan få en rigtig lang tur på 66 km. Her er så, hvad Martinus ellers foretager sig i sin ungdom. 12 år gammel, for han arbejdede som hyrdedreng. Det blev også kaldt jorddreng. En jorddreng fik jeg at vide af en. Det var fordi, det var for dyrt at sætte sådan en indhegning op omkring kreaturerne. Så man fik nogle drenge til at passe på dem og gå rundt måske og flytte dem og banke køllerne ned, når de stod med et tøjer. Så det var sådan. Det var nemlig billigere end at lave rigtige hegn til dyrene. Han bliver konfirmeret, og han skal sidde på nederste række, for han er jo uægte barn. Og han skal brænde op i helvede, siger præsten, fordi han er uægte barn. Og det siger Martinus, han sidder der som en lille dreng, og siger, det kan da ikke være rigtigt, præsten må da tage fejl. Jeg kan da ikke gøre for mine forældres lune. Så det er. Der hører han første gang om, hvor forfærdeligt det er, når man ikke er blevet et ægte barn. Han kommer i lære som smed. Det er noget, han selv ønsker. Og det er lidt underligt, fordi han er vist ikke så stærk, og han er lidt spinkelig. Men han får da løftet hammeren 2 gange, og så kan han næsten ikke løfte den 3. gang. Og man skal jo smede. I gamle dage skulle man smede, når jernet var varmt. Så ham der smed en brøl og slå til, mens det er varmt. Men han kan ikke engang løfte hammeren efter en 3-4 slag. Så bliver han ked af det, og så går han ud af det. Og så kommer han i stedet, bliver han landarbejder. 18 år gammel, der går han så i lære som mejerist. 23 år gammel bliver han indkaldt til marinen i København. 28 år gammel søger han ind ved et vagtselskab i København. Og så indimellem har han også et job som postbud, hvor han spænder op og ned ad trapperne. Og 30 år gammel, i 1920, der ender han med at blive ansat som kontorist på mejeriet Enighed. En mejerist blev dengang af bondestanden anset for lidt af en uddannelse, fordi udover det praktiske, så skulle man altså også være i stand til at læse og skrive og regne. Der skulle så mange deciliter af det ene, og så mange deciliter af det andet i, for at man fik den rigtige ost. I 1918, da han var flyttet til København, så tegnede Martinus en tegning af sit barndomshjem efter hukommelsen, og den så sådan her ud, som I kan se på billedet. Og her ser vi ham i Valåsen, 23 år i 1913, hvor han aftjente sin værnepligt. Han kommer aldrig til at løsne et skud, heldigvis. Men han blev oppasser. Og derved fik han vist nok, og maskinchefen, tror jeg, det var maskinchefen, han blev oppasser for. Det var dengang, at de cheferne, de havde en oppasser, der pudsede deres sko og hængte tøjet frem. Og så han havde ikke så meget at lave, og så når de kom til en havn, så fik han lov, når han havde ordnet det, han skulle, så fik han lov til at gå i byen og kigge på byen. Og det var han meget glad for. Så det var ikke alverden, der skete for ham som militærmand. I 1918 blev han så vagtmand hos en vekselærer, Johan Emil i Vedbæk. Og der tog han med toget ud til Vedbæk, tog sin vagtuniform på, og så gik han der fra kl. 22 om natten til kl. 6 om morgenen. Og det var dengang, der var rigtig rige folk til. Der var rigtig stor forskel. Det er der måske også i dag, men dengang, der var der også stor forskel.
Og det var en kolossal ejendom, hvor man havde folk til at gå rundt og passe på. Man var aldrig hjemme, for man var altid til selskaber og noget, og så havde man nogen til at gå og passe på, og der ikke kom indbrud. Veksler Johan Levin er lidt interessant for en revisor, fordi han havde overtaget ejendommen Bakkehus i 1915. Han havde tjent rigtig mange penge på spekulation i alt muligt, og det var der mange andre, der gjorde. Men han mistede dem igen i forbindelse med Landmandsbankens krak i 1922. Det var den første alvorlige affære, vi havde i Danmark. Det var Landmandsbankens krak. Så Martinus har tidligere fået et indblik i, hvordan det kunne gå med spekulanter. Om natten som vagtmand, der har han de samme åndelige oplevelser, som han tidligere har haft, men han betragter dem som helt naturlige, og det er ikke noget, der han bliver bange for eller præger ham. Så det, han kunne godt lide at gå om natten, hvor mange måske ville være forskrækket. Her ser vi Bakkehuset i 2008. Det er blevet et aktivitetscenter for pensionister. Og hvis man kører på Strandvejen til Helsingør, så ligger det lige over for Vedbæk Havn. Her ser I det. Hvis I prøver at kigge hernede, så er det sikkert her, at Martinus har siddet som vagtmand, når herskabet kom hjem og løftede bogen, så de kunne køre ind. Og han fortæller, at han ofte fik en gulddukat, når han havde løftet bogen, så herskabet kunne komme ind. Det var han selvfølgelig meget glad for. Her ser I tre Martinus-studerende ved Vedbæk Havn med Bakkehuset i baggrunden. Og det her, den herre, der står der, det er Kurt Christiansen. Det er ham, der har skrevet den store biografi, som jeg kalder den. Nu er vi nået frem til 1920. Martinus er ansat på mejeriet Enigheden. Det lå ude på Nørrebro. Det var et af de første andelsmejerier i København. Og der er han så ansat og skal holde regnskab med mælkekuskene. Mælkekuskene, det var sådan en slags selvstændige. De hentede, bestilte de mælk og fløde, de skulle bruge. Og så kørte de rundt og handlede og fik deres penge for det. Og så var det, som det skulle være. Men der var tit uenighed om dem. Og de kunne også godt være, de slød lidt, og de tyndede fløde lidt op. Og der kunne være forskellige ting og sager. Men Martinus, han trives godt med de der mælkekuske. Og han var god til at løse, hvis de havde nogle problemer eller nogle uenigheder, jamen så var han manden, der kunne løse det der. Så de synes, han er en rigtig god kollega. Han bliver meget vældig, og han bliver brugt som rådgiver, når der er uenighed blandt mælkekuskene, som er en slags selvstændige forretningsfolk. Der er også en historie om, at et af de overordnede, der er en, der ringer til ham og vil tale med ham. Og så siger Martinus, ja, et øjeblik, så skal jeg finde ham. Og så siger denne her over, nej, han vil ikke snakke, vi siger, jeg ikke er. Og så bliver Martinus helt forskrækket. Jeg siger, det kan jeg da ikke, de er her jo. Altså, det giver så udtryk for, altså han sagde, ja, det kunne han simpelthen ikke få over sig at sige, at han var, ikke var der, når han var der. Så det viser lidt om hans allerede dengang holdning. Der er jo også historier om, han som barn sad og forsøgte at hjælpe fluerne op af mælken, så de kunne flyve igen. Og så siger hans plejemor, se noget pjat, slå dem da ihjel. Og så kigger han forskrækket på hende, og siger, det kan jeg da ikke. Hvorfor kan du ikke det? Jo, fordi tænk, hvis jeg skulle komme i nød, så er der jo ingen til at redde mig, så vil herre der ikke redde mig, hvis jeg ikke redder dem. Og det siger han som barn. Så det viser jo lidt om hans indstilling. Nu er vi kommet til 1921. Martinus, han ved ikke rigtigt, hvad han skal bruge sit liv til. Han har fået et fast og godt job, og de fleste bliver så gift og får børn. Men ægteskabet tiltrækker ham ikke, og han synes heller ikke, det er så sjovt at sidde på Enigheden hele livet og skrive tal. Og så snakker han med en kollegas ven, og der låner han en bog om meditation. Denne her ven har forbindelse med en, der er lidt inde i Rudolf Steiner,
og fortæller lidt om, vi har levet før. Det synes Martinus, jamen, det er jo helt naturligt, det synes han jo også. Og så låner han denne her bog af denne her vens bekendt, og det bringer ham frem til en meditation på den bibelske person, Jesus. Jesus har altid været Martinus' forbillede. Siden sin barndom har han tænkt på ham, og hvis han stod og manglede svar og ikke vidste, hvad han skulle gøre, så spurgte han altid sig selv, om Jesus kunne gøre det, og kunne han, hvis svaret var ja, så gjorde han det, og hvis svaret var nej, så gjorde han det ikke. Så han havde fra ganske, ganske ung et meget tæt forhold til den bibelske person Jesus. Nu kommer vi denne her Martinus meditation. Og hvad er det så, Martinus, efter at have læst bogen og sat sig i en kurvestol, han lige havde købt og taget bind for øjnene? Ja, hvad er det så, at han fokuserer på? Det er selvfølgelig skikkelsen Jesus, den bibelske skikkelse, der han sidder og tænker over. Og pludselig i denne her meditation, så ser han langt ude et lysende punkt, og det kommer frem imod ham, og så bliver det til større og større, og så bliver det til et Kristusvæsen, der med løftede arme går lige ind i ham. Og det er blændende hvidt lys og har stjerner med blå detaljer. I ser der også det billede, lille billede, der er øverst oppe. Det er Thorvaldsens statue af Jesus, og det er det billede, Martinus får. Og det statue står ude på Martinus Instituttet på Marienlandsvej. Han bor på daværende tidspunkt på et lejet værelse på adressen Jagtvej 52A, første sal. Meditationen finder sted den 22. marts 1921, og han mediterer igen dagen efter, fordi den første dag, der bliver han så blændet af det her hvide lys, så han til sidst må flå det her bind fra øjnene, for han kan ikke holde til det tryk mere. Og så forsvinder det jo. Så går han ud i køkkenet for at lave sig en kop te, og så møder han sit værtinde, han bor til leje, og så prøver han at forklare hende, hvad han oplevede, og så siger han, uha, nej, sådan noget, det må de altså ikke gøre, det kan man tosse i hovedet af. Og så fik han ikke mere hjælp der. Men allerede den næste dag, der prøver han igen, og der får han så en anden oplevelse, som han har beskrevet i sin lille bog, og så får han kraftige smerter i hovedet, og så beder han, som han altid har bedt om, at disse ting må blive fjernet, taget fra ham, og den 24. marts 1921, der forsvinder disse smerter, og han opdager, at han har fået helt nye evner. Denne dag er en skærtorsdag, og han angiver den som dagen for sin såkaldte indvielse, sin guddommelige indvielse. Skærtorsdag var jo den dag ifølge Bibelen, hvor Jesus var samlet med sine apostle og indstiftede nadveren. Og det er jo det, man fejrer i kirken. Men udover det fortalte Jesus jo også, at han endnu havde meget at sige og tilføjede, at faderen ville sende talsmanden den hellige op, når tiden var inde. Det er jo lidt interessant, at det stemmer sammen på den måde. Her er et dårligt billede af ejendommen på Jagtvej og nede under Martinus. Han havde købt et klaver for at prøve at sprede tankerne lidt, men fordi han følte, at hvis han skulle til at læse noget, så blev ligesom lagt en hånd over. Og han følte, at hvis han foretog sig noget som at spille og sådan noget, så blev ligesom energierne gik fra ham. Så det måtte han også opgive. Og det er jo det, at hvis man kommer forbi Nørrebro på Jagtvej nummer 52A og tænker på, at der er fundet en begivenhed sted oppe i værelsen der. Det er lige ved Nørrebros runddel, hvor de graver i øjeblikket med metro og så videre. Det er det mest forfærdelige sted, man kan forestille sig, hvis man tænker på det. Jeg har været inde og fotografere opgangen i år 2008, og der er graffiti og alt, hvad man nu ellers har hørt til Nørrebro. Sådan ser det nu, da jeg var der i 2008, og jeg satte et M ud fra det værelse, hvor Martinus fik sin meditation. Så hvis I kommer forbi der,
så kan I se det. De ved ikke engang inde i ejendommen, at de har haft en berømte bolig. De hvide øvner betyder, at han omgående fik svar på spørgsmål af åndeligere. Han føler, at alle de svar, han modtager, er gammel viden, og at denne viden ingen grænser har. Han betegner det som kosmisk bevidsthed, og samtidig bliver han overordnet følelser. Hans følsomhed vokser så voldsomt for andre menneskers udstråling, og specielt hvis de er syge. Hvis de har nogle organer, der er syge, så kan han slet ikke tåle det. Han bliver dårlig. Og det tager faktisk 3 år, før Martinus bliver rigtig klar over, hvad han skal bruge disse oplevelser til. Han bliver klar over, at han har fået en mission, at han skal skrive et værk, en forestillelse, kan man sige, af Bibelen. Bibelen har været der i 2000 år, og han skal skrive en forestillelse, der er mere beregnet på intelligensen. Fordi da på Jesus' tid, der var der jo mange, der ikke kunne læse og skrive, og Jesus han demonstrerede jo sin viden ved eksemplets magt. Det var hele tiden eksemplet, han viste, ikke? Den, der rent kaster den første sten, osv. osv. Men Martinus bliver ligesom klar over, at det er hans opgave nu at nedfælde på papir, at de åndelige love. Så nu kan vi så sige om Martinus, han hedder Martinus Thomsen, han er født 11. august 1890, han er majorist, han får kosmisk bevidsthed 24. marts 21, og han dør 8. marts 1981. Og her er et billede fra ham fra 1920. Han er jo en flot fyr, ikke? Må man sige, og der er mange, der siger, at hans øjne, de var helt fantastiske. Altså den der har set ham. Og hans livsværk bliver så det tredje testamente. Han kæmper efter sin egen udtalelse 7 år med at lukke af for eftervirkningerne af sine oplevelser, der gør ham utrolig følelser. Som jeg nævnte, føler han, hvis han vil læse en bog, bliver der lagt hånd over teksten. Han føler, hvis han spiller klaver eller maler, som han også har gjort før, så tager det energierne frem. Han tør heller ikke at køre i sporvogn, uden den er helt tom for mennesker. Og der sidder altid nogle syge, siger han, og så bliver han helt dårlig. Så han tager kun at køre med sporvogn meget sent om aftenen, den sidste, hvor der helst ikke er nogen ombord. Den sidste vogn, man kaldte bivognen for. Så hvad er kosmisk bevidsthed? Ja, kosmisk bevidsthed, hvis vi ser et normalt sansefelt, så ser vi jo planter, dyr og mennesker. Det er jo det, vi normalt ser, når vi kigger os omkring. Men kosmisk sansefelt, det går højere op, det går op til stjerner, og det går ned til atomer. Så det har en meget større vinkel på det, det ser. Kosmisk bevidsthed udtrykkes også som Helligånden. Og der står jo i Bibelen, og Johannes vidnede, jeg så ånden dale ned fra himlen som en due, og den blev over ham. Det er Johannes evangeliet. Og i de fleste kirker kan man se et billede af en due, der daler ned som symbol på Helligånden. Det er et udtryk, man åbenbart har brugt lige siden. Martinus beskriver der også kosmisk bevidsthed som en tilstand, hvor intelligens og følelse er i balance, fuldstændig i balance. Og så sker der det, når det er fuldstændig i balance, så åbner der et nyt center i hjernen, der hedder intuitionen. Og det er jo intuitionen, der ser ind i det vidensocean, der eksisterer uden for det skabte rum. Intelligens, det udvikles gennem studier og følelser, gennem lidelser, og resultatet bliver humanitet. Det er jo den sandhed, der er, at følelser, det jo mere følelser man bliver, jo mere har man lidt. Man lider sig til følelser. Det er ikke noget, man kan studere sig til. Det er noget, man oplever. Og det kan jeg sagtens sætte mig ind i, hvis vi nu for eksempel forestiller os, lad os tage en soldat fra 1. verdenskrig, der drager i stedet for at forsvare kejseren, eller hvem det nu er, Gud og fædreland. Og så bliver han
Det gør ikke så meget, at han bliver skudt, for så bliver han jo bare væk. Men tænk, hvis han bliver lemlæstet, og resten af sit liv skal slæbe sig afsted på et ben, eller på tre ben, eller måske ingen ben. Jamen, så tror jeg, der danner sig en mening inde i ham om, at det her, det var ikke sjovt. Det var det ikke værd. Og når han så dør, så tager han det med over i næste liv. Og det, han kan jo ikke huske, at han har været med i 1. verdenskrig. Men han kan huske, at krig er noget lort. Og derfor får han altså den følelse, det skal jeg ikke have med at gøre. Der var jo allerede nogen i 1. verdenskrig, der nægtede at gå i krig. Og de blev skudt. Jeg ved i hvert fald, der er en artikel, hvor der var 2 tyske soldater, der ikke ville gå i krig. De har formentlig været trætte af det der. Men så dengang blev man så skudt, for det var jo nægtet militær tjeneste. Sådan er det heldigt. Sådan er det i hvert fald ikke mere, jo. Men sådan har det jo været før. Når balancen er opnået, så udvides opfattelsesevnen, og den enkelte kan igennem en ny sansevne betegnes som intuition, opfatte alt bagved det skabte, og de energier, der ligger i det. Samtidig sker der det, at der opnås en balance mellem det mandlige og det feminine princip hos den enkelte, så der ikke mere eksisterer en slags seksuel paringsbegær. Det er jo også derfor, at Martinus, han følte ikke særlig trang til ægteskab. Det sagde ham ingenting. Mens de fleste mennesker jo i en passende alder jo gerne vil stifte familie og have børn osv., det betragter vi jo som normalt. Men der sker stadigvæk en udvikling, og vi ser den jo, man kender den fra psykologien, gennem animus og anima. Vi ser, at den mandlige del vokser i kvinden, og den kvindelige del vokser i manden. Jeg er for eksempel fra den tid, jeg har aldrig skiftet blæer og sådan noget. Det var noget komisk, men jeg ser hos min søn, han har skiftet masser af blæer og så videre. Så det, man ser virkelig, at det Martinus fortæller, det sker i virkeligheden. Det er også vigtigt at sige, at Martinus tager sit udgangspunkt i kristendom, fordi det er Jesus, der kom til ham. Men kristendom er ikke nødvendig for opnåelse af kosmisk bevidsthed. Kristendommen er vores kulturelle udgangspunkt. Men alle trosretninger har jo samme indflydelse. De er jo bare skabt til forskellige kulturer rundt om i verden. Så kosmisk bevidsthed er ikke afhængig af en bestemt tro, og vi opnår den alle, når den tid er opnået med balancen. Det vil sige, at vi har fået humaniteten ind. Selv ateister udvikler sig. Martinus siger, hvornår får vi så den kosmiske bevidsthed? Ja, det gør vi gennem genfødsel og udvikling. Nogle er så heldige, det kommer allerede om 500 år. Det er jo ikke sådan noget, der lige om hjørnet. Vi må regne med, at Martinus arbejder med store tidsperspektiver. Men om cirka 500 år, der vil der være flere og flere, siger han, der får kosmisk bevidsthed. Og det vil påvirke politik for eksempel. Der vil være nogen, der også oplever det og ser, hvor det er rigtigt og hvor det er forkert. Hvis vi prøver at se på, hvem vi kender i dag, som havde denne her bevidsthed, så kan vi sige, at Jesus levede konstant i denne sfære. Det skulle han jo ikke holde alt det ud, han måtte igennem. Martinus kunne åbne og lukke på denne indsigt. Han kunne altså godt lukke i, og så være... Så der var nogen, der kaldte ham Martinus, når han talte om sine åndelige ting. Og så kaldte de ham Herr Thomsen, når han lukkede af. Så det var også meget sjovt. Så sker der det, at religiøse får jo også spontane indsigter. Det har vi jo også set og hørt om. De kan få nogle glimt. Og jeg ved ikke, om I har læst den meget spændende bog, der hedder Jeg mødte Jesus, en journalist, der er skrevet her for ikke så forfærdelig lang tid siden. En journalist over fra Jylland, som besøgte en kirke og oplevede noget usædvanligt. Kunstnere kan også opnå denne indsigt som spontant, og jeg tror også musikere gør det. Jeg spurgte engang en musiker, og jeg har ikke forstand på musik, var det så en god eller en dårlig koncert? Jamen, denne her, den var ikke sådan, den var middel. Nå, men jeg synes, den var god. Ja, men det så fortalte han, at det kunne være dårligt, og det kunne være middel, men det kunne også være nogle gange ligesom, det hele gik op i en enhed. Og så følte man ligesom, at man selv ikke spurgte med violinen. Det var ligesom en hånd, der førte.
Altså, sådan fortalte han, eller sådan udtrykte han, når en koncert blev helt fantastisk. Og så gik det hele op i en eller anden. Og de følte ikke engang, det var dem selv, der spillede. I Bibelen beskrives det med ordene, faderen og jeg, vi er et. Så der er altså tale om en sanseudvidelse, der opstår, når man har opnået et bestemt punkt i sin udvikling. Og hvordan foregår så denne udvikling? Jamen det foregår således, at bag alt skabt er der en energi af elektrisk art. Alt hvad der er, vores selv osv., det er energier, der er inde i os. Og de er elektrisk art. Vi ved jo også, at nervesystemet er elektrisk art. Vi ved, at vi får så mange impulser i løbet af dagen, så vi falder i søvn om aftenen. Det er jo fordi, at nu kan bevidstheden ikke bære mere. Det vil sige, at batteriet er ved at være tomt, og så falder vi i søvn og sover, og så bliver det opladet på underlig vis, og så om morgenen, så kan vi stå op igen og opleve videre. Det er en energi, der er evig og følger love, vi kan sammenligne med de processer, vi kender fra kemi. Martinus bruger også i sit værk kemi, som han kalder det kosmisk kemi, hvor han prøver at beskrive de forskellige former for følelser og udtryk. Og vi ved jo alle sammen fra skolen, at hvis vi blander luftformige stoffer, som brint og ild, og sætter en tændstik til, så lyder der et knald, og så får du vand. Og hvis du igen vil have brint og ild, så sætter du nogle elektroder ned, og så bliver det spaltet, og der ser vi så, at resultatet af en proces kan blive til det ene eller til det andet. Mennesket er resultatet af en proces, et skift fra noget fysisk, og der kan ses, og som ofte betegnes som vand, og noget åndeligt, der ikke kan ses, og som betegnes som luft. Det er jo også noget, der går igen i Bibelen. Vand og luft. Så processen genfødsel er et skift mellem det skabte, vandet og det luftformige, begge dele styret af en personlig frekvens, der ligger udenfor det skabte rum. Hver gang du i det fysiske har en oplevelse, giver det erfaring. Denne erfaring går ikke tabt, men overføres ved fysisk ophør i den elektriske energi, der står bagved og som ligger uden for det skabte. Og lidelser skaber talent for medfølelse og bliver til humanitet. Det er meget vigtigt at vide, og det betyder, at man bliver aldrig for gammel til at lære. For man tager det jo med. Så det der med, at det er blevet for gammel til at lære, det er noget pjat. Fordi alt, hvad vi lærer, det tager vi med os. Det er ikke noget med, at vi er blevet for gamle til at lære. Hvis vi lærer noget nyt, så bliver det til langsomt skabt i os, og vi har den energi, der bliver bragt videre til næste liv. Bibelen omtaler kosmisk bevidsthed som Helligånden, og der siger man igen Johannes evangeliet, sådan har jeg talt til jer, mens jeg endnu var her. Men talsmanden Helligånden, det er jo så Jesus, der siger det, refereret af apostlene, som faderen vil sende uden navn, han skal lære jer alt og minde jer om alt, hvad jeg har sagt til jer. Det er jo også noget, som man ikke sådan rigtig tænker over, når man læser Bibelen som 14-årig og går til præst. Men i Bibelen er om det samme som bevidsthed, og bevidsthed er viden, og Helligånden bliver til hellig erhvervet viden. Martinus omtaler hjernen som en transformatorstation og den elektriske kraft som menneskets første udnyttelse af den åndelige energi. Den første konstatering af elektricitet skete i 1700-tallet, og man mente, det var Guds ånd, fordi man var i stand til med sådan en såkaldt elektrificermaskine og skabe et blåt lys, og det mente man var Guds ånd. I 1800 fandt danskeren Ørsted magnetismen og skabte grundlaget for en dynamo, så man kunne begynde at producere strøm. Og da Martinus blev født i 1890, var vekselstrøm blevet opfundet i 1888, og nu kunne man transportere el over lange afstande. Og det var jo en kæmpe udvikling. Martinus fortæller jo, at da han var barn, der havde de tællebrugs, altså et lille stearinlys, som brændte. Og det betød, at man kunne ikke læse familiejournalen om aftenen, for det gav ikke lys nok. Så kom petroleumslampen. Det var helt fantastisk. Nu kunne man også læse familiejournalen om aftenen. Og så sidst kom det elektriske lys, og det var helt ufatteligt. Nu kunne man bare trykke på en knap,
og skulle ikke først pusse petroleumslampen og pumpe trykket op og alt det der. Så hjernen er en transformator for den viden, der er usynlig. Du kan ikke se viden og tanker, men du kan se de synlige resultater. Vi kan jo ikke se, når vi kigger på hinanden, hvad indeholder du. Tanker er som elektricitet, og betegnet som elektricitet, det er jo også interessant. Når du tænder for kontakten, får du lys eller kortslutning, og vi siger jo også, tanker kan kortslutte eller oplyse, vi siger negative eller positive tanker. Og elektricitet er ingen, der kan beskrive, den er der bare. Man ved, at den kan flytte sig i en leder via elektroner, der frigøres fra deres bane i atom. Men hvad elektricitet dybest set er, det er man stadigvæk, så vidt jeg ved, ikke klar over endnu. Efter 1921 og frem til sin død i 81, der udarbejder Martinus sit lysværk samt holder foredrag. Og med venners hjælp oprettes der et feriecenter ved Klint i Nykøbing Sjælland og et Martinus Institut på Frederiksberg. Den bog, der i sin tid førte Martinus frem til sin meditation, den lånte han af en, der hed Lars Larsen, og senere skiftede navn til Lars Nibelvang, og han boede ude på Amager. Så da de begyndte at diskutere, så gik de frem og tilbage mellem Nørrebro og Amager. Og hvis det ikke var færdigt, så gik de tilbage til Nørrebro, og så gik de tilbage til Amager igen. Så optagede var de. Så Lars Larsen, som jo blev kaldt Nibelvang, han havde i mange, mange år studeret religionsfilosofi. Og i samværet med ham og hans familie, det blev de første tilhører til Martinus, der fortalte om sine ting. Og samtidig fik han økonomisk støtte fra familien, så han i efteråret 1922 besluttede sit arbejde på Marienhed. Han var meget pligtopfyldende. Han gik ikke hjem, før regnskabet stemte. Men det kunne godt blive sent om aftenen. Og så var han jo træt, og så skulle han måske sove, og så fik han jo ikke skrevet noget. Og så fandt familien Nibelvang ud af, at vi må støtte ham, så han ikke skal arbejde der uden alle detaljer. Martinus startede med at tegne nogle symboler, og det skete i 1923. Der fik han igennem sine symboltegninger klarhed over verdenssaltet og dets analyse. Han begyndte at øve sig i at skrive og fortolke sine analyser, men det var meget typisk, at han startede med at tegne, fordi han var jo også en god maler, sådan set. Han havde malet nogle kæderlige malerier, så vidt jeg forstår og ser. Her ser vi det første symbol, Martinus tegnede i 1924. Han brugte sin kunstneriske evne til at opnå en form for overblik efter sin kosmiske indvielse. Og det blev først i 1932, så der gik jo lang tid, før det første ben af hans værk udkom, fordi han fandt det meget svært at udtrykke sig skriftligt. Han aftalte enig med Nibelvang, at Nibelvang skulle skrive, og han skulle diktere. Men hver gang han så havde dikteret noget, at Nibelvang havde skrevet det ned og læst op om Martinus, så sagde Martinus, nej, det er ikke sådan, det er. Og så blev endt med, at de sagde, du må selv gå hjem og skrive. Og så blev han jo nødt til, han havde kun skrevet små breve til sine plejeforældre, men så måtte han jo hjem og gå i gang. Og hvad sker der? Træning giver øvelse. Men han kæmpede meget med første ben, og der er mange, der siger, at første ben er meget svært. Prøv at se, det den tekst, Martinus skrev til sit første symbol nummer 1, han kaldte det dengang symbol nummer 1, den årsagsløse årsag, eller den første årsag, det bagved alle ting eksisterende noget, som udgørende et treenigt princip, x1, faderen, forsynet eller altet, x2, som den i altet eksisterende skabende evne, eller gnisternes verden, og x3, som formernes verden, eller det skabte. Igennem årene så ændrede den første tegning sig og blev til det, vi i dag kender som symbol nummer 6, og den ser sådan ud. De to øverste, det er de ting, som vi betegner som uden for tid og rum, og det nederste, det er det skabte, det er inden for tid og rum. Og hvad er så uden for tid og rum? Ja, det er jo svært for os at forklare, som ikke har været der. Men det er jo altså der, man kalder det også vidensoceanet i nogle filosofier. Det er altså uden for det skabte område. Så det er svært for os, der er vant til, at man måler og vejer.
Men vi må forestille os noget, der altid har været der, og altid vil være der. Så vi må bare kalde det evigheden. Og i denne evighed, udgør det skabte blot en lille del. Det er i det skabte, at videnskaben måler og vejer. Men det er ved at finde ud af, at der måske er noget uden for det, de måler og vejer. Fordi der er så mange ting, der overrasker dem. I 1928 bliver Martinus klar over, at hvis han skal brede sit budskab, så må han ud til en større kreds, og han får kontakt til en Bernhard Løv, der i sin villa i Ordrup havde studiekreds omkring Rudolf Steiner og hans tanker. Og her ser vi Bernhard Løv, der er en, der var Rudolf Steiner-mand og havde truffet Rudolf Steiner privat. Her har jeg været ude at fotografere Løvs villa i Ordrup på Kirkevej 23 i år 2012. I dag er det sådan et fælles boskabs, hvad hedder det? Bofællesskab, ja. Men det ser sådan ud, I kan også se, det er en statlig villa, ikke? Første bind i hovedværket udkommer i 1932 som guldtryk på hvid baggrund, syvende bind i 1962. I alt 3.000 sider, skriver Martinus i den side. Pengene til første bindudgivelsen. Martinus har jo aldrig penge, men hans støtte Bernhard Løv, der var leder af det der samfund og holdt møder hver søndag, lovede at betale udgifterne til første bind. Martinus fortalte på disse søndagsmøder om de symboler, han var begyndt at tegne. Og Bernhard Løv var som sagt en god ven af Rudolf Steiner, der døde i 1925. Martinus traf aldrig Rudolf Steiner. Og Løv døde den 16. juni 1931 i en alder af 88 år, før første bind udkom, men hans hustru opfyldte det givende løfte og finansierede første udgave. Martinus var meget kritisk med, at tingene skulle være helt i orden. Han brugte meget tid på, hvordan indbindingen skulle være, hvordan omslaget skulle være, guldtrykket skulle være rigtigt og alt det der. Altså det, selvom han ingen penge havde, så gik han meget op i den slags, at det skulle være smukt og det skulle være hvidt. Jeg tit slåede mig, Bibelen er sort, Martinus er hvid. Der ligger der noget i det. Man siger, at første bind kan være svær læsning, og det kan det måske også, på grund af flere forhold. Martinus var uvant med skriftlig fremstilling af komplicerede forhold, og måtte finde nye danske ord. Han taler om helheden, og det kan være svært at opfatte, hvornår han fortæller om jordiske forhold, og hvornår han fortæller om åndelige forhold. Det går nogle gange lidt over i hinanden. Og så laver han heller ingen punktummer. Han mener, at så afbryder man. Så han skriver lange, lange sætninger. Det gjorde Niels Bohr i øvrigt også. Han synes ikke, man skulle afbryde folk i deres læsning. Men forskellige var jo, at det var meget vanskeligt at læse. Så, da hans venner læste første bind, så sagde det må laves om igen. Du kan ikke skrive så langt, man kan slet ikke følge med. Man kan ikke rumme alt det der. Du må lave nogle punktummer. Det er jo meget svært, hvis man sidder med en stor åndelig viden. Hvordan skal man bringe den videre? Så skal den først transformeres ned i noget tekst. Og bagefter skal den tekst læses af nogen, og så skal de igennem den viden, de får, eller den læsning, de får, så skal de få den åndelige værdi. Så det er lidt svært, ikke? Første bind, der har Rolf Lade en vældig god disposition, synes jeg. Den taler om verdenssituationen, den taler om det guddommelige skaberprincip, om kosmiske verdensimpulser og et internationalt verdensrige under skabelse. Så taler den om modtageligheden for den nye verdensimpuls, det nye menneskerige, som vi er på vej til. Og så har den en tak til guddommen, men denne tak blev senere flyttet til sidste del af bind 7. Da første bind udkom, var der mange, der troede, det var det hele. Men Martinus havde sådan set igennem en tegning vist, at det var kun et bind, han var i gang med. De skulle uddybes. Det første bind var sådan set en sammenfatning. Man kan sige, hvis man læser første bind, så får man en meget koncentreret sammendrag. Men det bliver så uddybet i de følgende bind. Og forskellen er jo, at det jeg, vi alle besidder og sagde. Altså, jeg siger jo ikke, varm går og varm spiser. Jeg siger, jeg spiser og jeg går. Og det siger alle de andre jo også. Så jeg er jo meget vigtigt, det er en meget grundfæstet ting i os. Og her, gennem at læse Martinus, så kommer vi fra
det jeg, Martinus, oplevede i sin kosmoviden, og til en teoretisk forståelse, som måske kan hjælpe os på senere. For vi kan jo ikke få kosmisk bevidsthed, vi skal jo udvikle os, men vi kan jo måske få en teoretisk forståelse af, hvad der er på vej i udviklingen. Så vi ser det her på det her billede, hvordan at man kan ved studiet kan få en teoretisk forståelse af, hvad jeget er for en størrelse. Det er sådan set det, der er formålet. I 34 erhverver man et areal i Nyrup Bugt ved Klintebjerg, fordi det var jo sådan, at man havde jo normalt undervisning om vinteren inde i København, men man synes, at dengang brugte man meget af sommerhuset-princippet, og så synes man, at man kunne godt tænke sig også at kunne snakke sammen om sommeren, og så på et eller andet tidspunkt lykkedes det at købe et areal oppe ved Nyrup Bugt ved Klintebjerg, og det var et areal, som Martinus synes godt om, og som han kunne mærke, at der havde været en stor åndelighed gennem historien, så det blev erhvervet og blev til Martinus Center. Martinus har brugt flere betegnelser på sin mission, men på daværende tidspunkt betegnede han det som sagen. Martinus skriver i 55 følgende, en af sagens venner, fru Charlotte Aufsberg, døde i juli 55. Hun stillede et beløb på 20.000 til rådighed for skabelse af de første sommerhuse, så feriebyen kunne åbne allerede i 1935, efter det var erhvervet i 34. Det var flot. Det var mange penge dengang. Ja, det var mange penge. Martinus tegnede også et symbol for feriebyen. Det blev til et flag, og den 31. maj 36 blev flaget hejst for første gang i feriekolonien af Martinus selv. Og det var meget svært at få tilladelse til sådan noget, fordi man må ikke flage med andet end Dannebrog, bortset fra ambassader. Så Martinus ville ikke gøre noget, der ikke var helt efter loven. Så han måtte søge og alt muligt, men de fik så lov til at have et flag oppe på deres område. Og det blev så til det flag, I ser her. Og hvis nogen kommer forbi op i Klint, eller cykler forbi, eller kører forbi, så vil I kunne se nogle gange, at flaget vejer på den store flagstang. Så har der nogle oplevelser, Martinus havde, som igen viser lidt om hans natur. Han kommer gående i Øster Valgade i 39, det er sådan en urolig tid, jo, hvor tingene begynder at blive vanskelige. Og ved Botanisk Have bliver han afkrævet sit lommeur, der var et guld, og som han havde fået af Bernhard Løv. Det var det ur, han var meget glad for. Han var altid meget glad for de personlige gaver, han fik, og han ærede det og gik med det. Og så kom der sådan en slags, vi kalder den bøller, som vi også kender i dag, og siger, du gamle, vi vil have dit ur. Og så hvad gør man så? Ja, enten forsvarer man sig, at vi har slået ned, eller også prøver man, om man kan løbe fra dem. Men hvad gør Martinus? Han afleverer uret, han tager det lige så stille af og hælder det af, det sagde i hans revær, og så siger han til denne her bølle, hvis de mener, de har mere ret til det, end jeg selv har, så må de jo tage det. Og så giver han ham det, og så går han videre. Og så kommer tyven hen til sine venner og så videre, og så kommer han pludselig spændende tilbage til Martinus, og så siger han, nej, det vil alligevel ikke have deres ure. Nu får de det igen. Så der må jo ligesom have været en kraft ved det ure, de har kunne mærke. Men hvem vil gøre det? Det viser igen hele hans tankegang. Han så alt som Guds tale, og hvis denne her bølle blev forlangt hans ur, så var der ingen grund til, at det skulle ske som det, så skulle han da have uret. I 43, der erhverves der et Martinus Institut på Mariendalsvej, der ser sådan ud, og der bliver så holdt foredrag og studiekredse, og så bruger Martinus op her på første sal. Og der er så, men på det tidspunkt har man også sit eget trykkeri, og der er også nogle rum til beboelse. Og huset anvendes i dag som basis for Martinus Instituttet, der har til opgave at bevare hans værk uændret, som det foreligger fra hans side, samt at oplyse om dette værk. Martinus havde også en masse humor. Der var for eksempel en episode, der fortæller en dame efter et foredrag udtrykket
den opfattelse, at hun ville, når hun hørte hans foredrag, så ville hun blive forvandlet til en stjerne. Og så, man stod jo og sagde farvel hver gang, så sagde Martinus, ja, de bliver sikkert en filmstjerne. Så kunne Martinus også fortælle den samme vildhed igen og igen. Og det har grinet lige meget af den, så når han var uden for det der kosmiske felt, så var han som sådan en stor dreng, vil jeg kalde det. Der fortælles, at han fortalte en vildhed gang på gang, for eksempel det der om Egypten, hvor en dame spørger en mand, har de nogensinde været i Egypten? Og så siger manden nej. Så kender de sikkert min søster, for hun har heller ikke været i Egypten. Hele livsværket bliver på 8.500 trykte sider og omhandler jordens historie fra mineralet og planteriget til dyre og menneskeriget samtidig fremover i de åndelige riger. Og det er jo en imponerende bedrift af et enkelt menneske uden skoleuddannelse af betydning. Er Martinus så tro eller viden? Jeg tror, at det vi ikke ved, viden det vi ved, Martinus' værk indeholder begge dele. Martinus har gjort rede for forhold, vi efterfølgende kan se er blevet til viden, men han har til lige fortalt om forhold, der endnu ikke er blevet er viden, og derfor må vi jo så opfatte det som tro. Men det har jo gået så lang tid, så det er jo meget interessant at se for eksempel ægteskabets udvikling, som han talte om i 1932 og 35, at det ville ophøre. Og det var der jo ingen, der kunne forestille sig dengang. Men det er jo ligesom, det er jo ligesom blevet, jeg ved ikke, hvor mange der bliver skilt i dag, men altså det er vist nok over halvdelen, ikke? Eller omkring halvdelen af dem, der bliver gift inden for en eller anden periode. Videnskaben starter med hypoteser, og så gennem observationer bliver det til viden. Videnskaben ved meget om nogle organer, men ikke ret meget om hjernen. Martinus fremfører, at videnskaben med tiden vil godkende hans analyser. Han siger altså, at det er videnskaben, der vil godkende hans analyser efterhånden, som de kommer igennem det. Martinus skaber sammenhæng mellem den åndelige og den fysiske virkelighed. Han tegner et søkort over tilværelsen, så vi ikke behøver at gå på grund eller skabe lidelse for os selv, hvis vi ellers følger søkortet. Martinus redegør i sit værk for de åndelige love, og de er lige så logiske som de kemiske love. Når du kender loven, kan du bedre undgå faldgrupper i dit liv. De symboler, som Martinus havde tegnet efter sine kosmiske indvielser, blev første gang udgivet i 1963 som et bog med titlen Det evige verdensbillede. Der blev på Martinus tid udgivet tre bøger. Den fjerde bog var næsten færdig, men blev først udgivet efter, han havde forladt den fysiske verden. Så Martinus litteratur omfatter livets bog 1-7, det evige verdensbillede 1-4, tre bøger benævnt logik, bisættelser og artikelsamling, og så 28 småbøger, det er jo nogle af dem, I ser derovre, om forskellige emner. Så derfor har Martinus jo præsenteret sin viden på mange forskellige måder. For dem, der er til at studere, der er de syv ben. For dem, der er mere til det visuelle, jamen der er det jo så verdensbillede 1-4. Og så er der 28 småbøger, hvis man synes, det andet er for voldsomt, som behandler ganske bestemte emner. Og det er jo en af dem, I har fået i dag som gave. Hvad er sandhed? Hovedpunkterne i Martinus' værk, det er, at vi er væsener, der veksler mellem fysisk og ikke-fysisk tilstand. Den fysiske krop er redskab for oplevelsesevnen, der sker via kontrastprincippet mørk og lys, eller enkærlighed kontra næstekærlighed. Lidelse skaber talent for medfølelse. Talent er udviklet gennem fysisk kredsløb, kaldet genfødsel. Og livet er undervisning, og den vi kalder vores fjender, er vores allerbedste læremester. Det er værd at hilse ved. Og hver gang man tror, det er de andres skyld, så tager man fejl. Det kommer fra en selv. De andre er bare udløsende faktorer. Hvem har interesseret sig for Martinus gennem tiden? Det har professor Niels Bohr. Han kom til nogle af foredragene.
Det har professor Johan Hahnemann, som var ingeniør og